Halløj og velkommen tilbage til endnu en video herfra. Som triatleter, der skal vi ikke kun have styr på vores 3 discipliner og styrketræning og udstræk og en masse udstyr og så videre. Vi skal også have styr på at kunne fikse punkteringer ude på vejen og skifte vores dæk, når de er ved at blive kørt ud. Så i dag skal det handle om, hvordan man skifter et hjul, fordi det er sindssygt vigtigt at få trænet det inden race day, men også fordi, at når vi kører 4, 5, 6 timer ude på landevejen, jamen så er det altså med stor sandsynlighed for at punktere en eller anden dag, og så er det altså nederen at stå derude og ikke kunne fikse sin cykel. Jeg har anskaffet mig det her pladehjul her, som jeg tænker jeg skal køre Copenhagen Ironman med, og der følger et tubeless dæk med her, som sidder på. Det er nogle år gammelt, og derfor vil jeg gerne have det skiftet, så det vil jeg lige tage jer med ud på i dag. Og nu ved jeg godt, hvad du sidder og tænker derude. Hvorfor fanden har jeg hul i sokken? Jeg ved ikke, hvad det er, men det sker bare hele tiden. Jeg har konstant hul i mine sokker, og sådan må det være, så man kan jo ikke gå og købe sokker hele tiden. Lad os se på, hvad vi skal bruge. Det vigtigste redskab, som vi skal have med på vores cykel altid, det er vores dækjern. Dem skal vi bruge til både at tage dækket af og på igen. Så skal vi selvfølgelig have et nyt dæk, og vi skal have en slange. Og det her, det er tubeless rim tape. Og det er ikke fordi, jeg vil sætte mit hjul op tubeless igen, men det er simpelthen fordi, at jeg foretrækker at køre med sådan noget rim tape, fældtape, nede under slangen, sådan, så det beskytter slangen mod fælgen. For hvis der kommer en lille ridse i fælgen eller sådan noget, så kan det godt risikere at prikke hul i slangen inde bagved, og det er altså en punktering, man ikke har lyst til at have. Så jeg kører altid med fældtape mellem slangen og fælgen. Når man skal ud og have sådan noget fældtape her, så fås det i forskellige størrelser. Lige den her model, den findes i alle de her størrelser, man kan se her. Og der er det vigtigt at vælge en størrelse, der er så tæt på bredden af fælgen som overhovedet muligt. Og her snakker vi fælgen og ikke dækket, så bredden herinde. Min fælg, den er 25 mm bred, så jeg har valgt 21 mm her. Fordi hvis den var 25, så ville den selvfølgelig blive for bred til fælgen her. Så derfor 21 har jeg valgt. Det første vi skal have gjort, det er at få dækket her af hjulet, så vi skal bruge vores dækjern, og så hiver vi lige dækket til side her. Når det er fladt, kan vi gøre det, og så kan man ligesom vippe det ud over på den her måde. Det samme det gør vi lidt længere henne på dækket med vores andet dækjern. Så det er simpelthen bare at vippe det ud på den her måde, lige holde fast, og så gør det igen her. Så kan man ligesom mærke, at dækket det ligesom popper af. Nu rører den her selvfølgelig ud, så det var ikke så godt. Men så kan man presse lidt her, og hvis man er heldig, så følger dækket med på den her måde her. Sådan der. Og så kan man køre hele vejen rundt. Og så er det egentlig bare at hive dæk og slangen af i et væk. Nu er der selvfølgelig ikke noget slange på den her, fordi det er tubeless setup. Men der er et dæk, som bare skal skilles af med. På langt de fleste hjul, der er i forvejen rim tape på, så der er det ikke nødvendigt at tænke over det her overhovedet. Men i den her video, der vil jeg altså lige vise, hvordan man også sætter det på. Og det første vi skal gøre, det er at vi skal rense vores felt for alle mulige urenheder og ting og sager, der kan ligge inde i fælgen her. De kan gøre det svært for tapen at sidde fast på selve fælgen her. Og de kan samtidig også ligge og genere slangen, hvis der skulle ligge noget herinde. Så jeg tager lige en klud, og så sørger jeg for, at hele fælgen her, den er ren, inden jeg begynder at sætte tapen på. Så skulle vi være klar. Det første vi skal gøre, når vi har pakket rimtapen ud, det er at finde ventilhullet. Det sidder her, kan du se. Og der starter vi faktisk lige på den anden side af ventilhullet, sådan så vi som det første kører tapen henover. Cirka 5 cm her, og så strammer man egentlig bare ind her og kører tapen ned imellem, så det laver sådan en fin lag her. Og så bruger man lige fingeren til at rette det til, så det sidder tæt. Vi gider ikke have for mange lufthuller, der tager plads og så videre. I øvrigt, i forhold til lufthuller og små afvigelser i tapen og sådan noget, så er det altså vigtigt, hvis du sætter dit hjul op tubeless, at sørge for, at der er helt dækket til, fordi ellers så får du altså et fladt hjul lige pludselig. Så, men nu vil jeg lige køre tapen rundt her, og med det her mock-off tape her, der skal jeg bare køre en gang rundt, og så kører jeg over hullet igen, så det er ret simpelt. Der er til cirka 4-5 hjul i sådan en rulle her, så det er meget fint. Og når vi er færdige her, så kan vi lige tage en saks, og så lige klippe her på den der måde. Sørg for, at det hele sidder ordentligt hernede. Som en lille ekstra ting, så har Mock-Off de her klistermærker her, som de giver med, så man lige kan lukke den af med. Så det er faktisk meningen, at man lige kan sætte sådan en her ned.
på den her måde her, for ligesom at sørge for, at slangen sidder, at fældtapen sidder ordentligt fast nede i enden, så den ikke skulle gå op indenunder. Det er bare lige en lille gimmick, som de har for at reklamere lidt for mock-off. Og så kan vi faktisk tage saksen, og så her hvor ventilhullet er, så kan vi lige prikke et hul på den her måde her. Sådan der. Så kan vi sørge for, at ventilen også kan komme igennem på vores slange. Så nemt er det altså at sætte ny fældtape på, så hvis dit fældtape er lidt slidt, eller der slet ikke er noget på dit i forvejen, så kan jeg klart anbefale lige at få det gjort. Koster ikke særlig meget for sådan en rulle her, og så er du altså lidt mere beskyttet mod punkteringer. Det næste vi skal, det er at tage vores nye dæk halvt på hjulet. Og det skal kun halvt på, fordi så kan vi lige få slangen ind bagefter. Og det er også sådan, man vil gøre det, hvis du punkterer ude på landevejen. Så lige sæt dækket halvt på igen, inden du tager den nye slange på. Det er sådan med sådan nogle dæk, at det ikke er ligegyldigt, hvilken vej dækket det roterer. Så jeg ved ikke, man kan se det her, men på den her, der er der faktisk her en pil, der peger til højre, altså den vej der. Og når man står med sit hjul med kassetten på højre side her, så kan man igen se, at jeg har hul i sokkerne, men det er ikke så relevant. Pilen skal pege fremad på dækket, på den side, hvor kassetten sidder på, når du sætter det på. Og på den måde, så går du aldrig galt i byen, når du sætter et nyt dæk på. Og jeg plejer bare at gøre det sådan her, hvor jeg sætter midten af hjulet ned på kanten af dækket, hele vejen rundt. Sådan der. Og så heroppe også. Og så skubber dækket ind over den her måde her. Bum. Så sidder det ligesom sådan halvt på hele vejen rundt. Og så kommer vi til det, som langt de fleste af jer nok har ventet på. Jeg skal nemlig til at rulle slangen ud, som man siger. Det gør man bare sådan der. Når man anskaffer sig sine slanger, så er det vigtigt at kigge på ventillængden, fordi den skal selvfølgelig passe til profilen på dækket, eller på hjulet her. Og det her det er et pladehjul, så der kan jeg bare bruge den mindste ventillængde her. Men hvis du har en høj profil på, så er det altså vigtigt at sørge for, at der er plads til, at der i hvert fald er nogle centimeter ude over profilen, så du kan pumpe slangen op. Den fejl har jeg begået et par gange, hvor jeg har haft de forkerte slanger med ud på turen, og der derfor ikke var nok længde til, at jeg kunne pumpe selve slangen op. Men for at blive i metaforen, så gælder det om at finde hullet og stikke slangen ind, og så lægger vi slangen ind bag dækket hele vejen rundt her, hvor vi har sat dækket halvt på. Her kan man med fordel også pumpe slangen en lille smule op, så den ikke ligger og krøller på den her måde. Fordi vi vil nødig have, at slangen den krøller, da det kan betyde, at når man pumper den op, så vil den simpelthen eksplodere, fordi trykket ligger forkert på den. Og så presser vi simpelthen bare dækket ned over her, hvor vi er færdige med at lægge slangen. Og det er vigtigt at sørge for, at slangen ikke kommer til at ligge i klemme, som den gjorde her for eksempel. Så ind med den ordentligt, før man presser dækket på. Og så tjekker vi også, inden vi pumper det op, at slangen ikke ligger krøllet indenunder, eller stikker ud under dækket for eksempel, fordi det vil være ikke særlig godt, og næsten med garanti sikre en direkte punktering, når du pumper det op. Langt de fleste mennesker, de tror faktisk, at det hårdeste ved Ironman-træning, det er at ligge 6-7 timer på cyklen og løbe bagefter og gennemføre Ironman, som måske tager en 12-13 timer eller endnu mere for mange mennesker. Men i virkeligheden så er det, der er allerhårdest ved Ironman, det er at få dækket op over fælgen her, det sidste stykke. Det er utvivlsomt det hårdeste, du nogensinde kommer til at opleve. Især på et pladehjul eller på et carbonhjul, og især med nye dæk. Der skal virkelig bruges knofedt og dækjern. Halv time senere, jeg svæver, vi er der næsten. Okay, jeg lyver ikke, det tog 100 år det der, og jeg sveder som ind i helvede. Fordi, carbonhjul er notoriske for at være virkelig svære at få nye dæk på. Og nogle dæktyper, de er også meget, meget strammere end andre, så det kan godt være rigtig svært at tage rigtig lang tid det her. Men når det er kommet på, så er det vigtigt, at man lige kører rundt en gang og kigger, om slangen skulle have sat sig. Så hvis du kan se slangen, når du lige kører dækket til siden, så skal den altså rettes op. Den må ikke ligge under dækket. Hvis den gør det, når du pumper det op, så eksploderer slangen simpelthen, eller der kommer i hvert fald en punktering.
på et eller andet tidspunkt. Så det undgår vi lige, og så pumper vi dækket op. Og så kom vi i mål med det. Der er nu luft i dækket, og det sidste vi lige skal gøre, det er, at vi skal tjekke rundt i kanten, om dækket sidder ordentligt på. Så der er som regel sådan en streg her, lige i fældkanten på selve dækket. Og hvis du kigger på den hele vejen rundt, så skulle den meget gerne være samme afstand fra fælgen hele vejen rundt. Hvis den ikke er det, så kan man, imens der er luft i dækket, lige sådan vippe dækket lidt med hænderne og se om det ligesom popper på plads. Og det var sådan set det sidste vi skulle igennem. Nu er pladehjulet klart, og i løbet af de kommende uger, der vil jeg tage ud og teste og se, hvor meget hurtigt det egentlig er i forhold til et almindeligt hjul. Jeg har aldrig kørt på pladehjul før, så subscribe til kanalen her og følg med i, hvordan det går mig, når jeg erstatter mit almindelige racehjulsæt med et pladehjul bagi. Tusind tak fordi du så med, og vi ses bare i næste video.